Jeg har ingen anelse om, hvor vi er. Vi kan lige stoppe her, tøser. Prøv at stoppe her. Vi kan se Katja og Lars på et eller andet tidspunkt. Skal vi køre ned ad Børnebakken? Hvad? Jeg spørger, om vi skal køre ned ad Børnebakken. Hvad er der ellers? Ja, det er kørt livet. Hvad er der ellers? Børnebakken eller sådan noget her? Hvad? Videre er sådan noget her, eller børnebakken? Sådan noget her. Jeg tror helst, det her er sådan noget, de meget hvad vej vi kører. Jamen, jeg aner ikke, hvad forskellen er, så jeg ved ikke, hvad Den her er nok lidt nemmere. Det bør ikke være nemmere.